Inden Stine hun får sagt alting, så vil jeg også lige have lov her. Det er meget lærer, når vi går. Der er to begreber, som er rigtig, rigtig vigtige, når vi laver det her, som jeg tænker, det er faktisk også mange af jer, der sidder her, måske netop for at høre om de her begreber. De to begreber, som vores projekt er bundet op på, er game-based learning og gamification. Vi har et par sådan lidt, ikke definitioner, men et par citater her om det. Dem kan I selv læse, det gider jeg sådan set ikke læse højt. Det der er vigtigt her med game-based learning, det er, at når du spiller spil, så får du en række opgaver. Og de opgaver skal der færdigheder til for at løse. Hvis ikke et spil består af en række opgaver, så er det ikke et spil. Og fordi man skal tilegne sig nogle færdigheder for at løse de her opgaver for at komme videre i spillet, så fungerer spil stort set som læringsmaskiner. Det vil sige, at hvis vi kan finde nogle spil, hvor opgaverne giver mening for vores børns udvikling, så har vi simpelthen nogle udviklingsmaskiner til vores børn. Vi kan sætte dem ned og spille nogle spil, hvor de lærer det, de har brug for at lære. Der er mange spil. De spil, vi spiller, lige nu spiller vi StarCraft 2, og inden det spillede vi Tiberian Sun, som er Build a City Real-Time Strategy Games. Jeg ved ikke, om det siger noget. Og hvis Thor han ser for mange på kort, så må man gerne afbryde. Husk, at man får 100 point. Man får først point for afbrud. Og spørge, hvad betyder det, der vil sige. Får jeg point for det? Nej, du får ikke point. Ikke i dag. Der er måske nogen, der vil tænke, at når man spiller StarCraft 2, så det man lærer, det er at skyde aliens. Men der er, når vi har sådan nogle spil her, så er der to typer læring. Der er en manifest læring, og der er en latent læring. Den manifeste læring, jo, det er at spille spillet. Det er at vide, hvordan man bygger, i hvilken rækkefølge, hvad for nogle tanks man kan, eller hvad for nogle mænd man sender efter, hvad for nogle aliens, for at de mest effektivt kan slå dem ihjel. Men der er en masse færdigheder, som er på spil, når man spiller det, som ikke er en del af den manifeste læring. Der er et krav om, at man skal holde fokus, man skal planlægge, man skal lave strategier, man skal tilpasse sig forholdene hele tiden, og sine medspillere og sine modspillere. Og det er faktisk lige nøjagtigt noget af det, børn med ADHD kan have rigtig, rigtig svært ved. Så når vi sætter dem til at spille, for eksempel StarCraft 2, så træner vi dem i de ting, de har svært ved, og de synes, det er pisseskægt. Og hvis de kunne spille hele dagen, så er det det, de gjorde. Så det synes jeg næsten, de skal have lov til, men skal også noget andet. Gamification. Der træder vi ud af selve computerspillet, men da vi bruger mange af de ting, der virker i computerspillet, i spillet i det hele taget. Fordi det handler om at bruge de virkemidler, der er i spil, til at gøre andre ting spændende og interessante og sjove.